brug søndag til stormøde. Tiltaget møder hård kritik. Justitsministeriet har flere gange undersøgt, om Hizb ut-Tahrir kan forbydes i Danmark. Og integrationsborgmester i København, Anne-Mille Allerslev, mener, at organisationen udelukkende har til hensigt at være nye medlemmer, når den indkalder til stormødet. Jeg mener, det er en manipulerende måde at få de unge til at blive medlem af deres antidemokratiske organisation. Jeg mener, det er på grænsen til propaganda, når de er helt ude i folks opgang og hænge løbesedler op. Det er hårde ord i april, Tali Frigé. Hvad er jeres formål med at lave det her stormøde? Altså udover at enhver jo, som ikke er medlem af banderne, ønsker en normalisering, og det gør I selvfølgelig også. Men er der en anden dagsorden også at få nogle mennesker ind i jeres organisation? Altså integrationsborgmesteren er jo i sin ret til at mene, hvad hun vil. Men omvendt så er jeg også i min fuld ret til at mene, at hun lyder som en desperat politiker, der forsøger at genkapre nogle af de samfundsstemmer, som de har haft, eller som de har oplevet her det sidste stykke tid. Men det er ikke helt svar på det, jeg spørger. Nej, det du spørger om, det er selve mødet. Og formålet med mødet er at debattere med de implicerede i bandekonflikten, eller dem, der ligger i periferien, eller forældre til folk, der er indblandet, eller folk, der befinder sig i områder, der er berørt af problemet, for at diskutere med muslimerne og interesseret om, hvilke islamiske tiltag man kan lancere, hvad vi kan gøre i samarbejde for at komme det her problem til livs, eller for i hvert fald at dæmpe det ned, sådan så vi kan igen have nogle gader, som er trygge at leve i. Så svaret altså, på det, jeg spørger om, det er, jeres sigte er udelukkende samfundsgavnligt. Det har ikke noget at gøre med at være medlemmer eller at genoplive Hizb ut-Tahrir. Altså vi vil gerne fremlægge de islamiske holdninger relateret til, hvad man kan gøre, som være en, der er indblandet i en problemstilling, en beboer i området, eller en far til nogle af de. Så hvad er svaret? Vi selv hvis det skulle være, hvilket ikke er tilfældet, at vi har til hensigt at værge, så er det hverken ulovligt eller fejligt. Nej, overhovedet ikke, jeg spørger bare. Ja, men formålet er som sagt at debattere det her problem og fremlægge nogle af vores synspunkter relateret til, hvordan man kan komme det her til livs ud fra en islamisk betragtning. Så det du siger ud fra en islamisk betragtning, hvad betyder det? Altså, der er nogle bestemte islamiske forpligtelser. Hvis muslimerne, som er berørt af det her problem, lever op til det, så vil det kunne være med til at reducere problemet gevaldigt. Altså som forældre, så har man et vist ansvar over for sine børn. Mens politikerne render rundt og forsøger at umyndiggøre forældrene gennem talen om social kontrol og reducere deres opdragelsesansvar, så mener vi faktisk, at som muslimsk far eller mor, så har man et stort ansvar over for sine børn. Og der vil vi så blandt andet tale om, hvilke ansvar har man så som en far eller en mor, der har børn, som befinder sig i de her områder. Det gælder også muslimer i myndighed, som hvor de befinder sig i de her områder. De har også en vis forpligtelse som muslimer om at påbyde det rette, forbyde det slette, altså at italesætte problemet med dem, der er indblandet i problemet. Og det her, har alle ikke det, uanset deres eventuelle religiøse baggrund? Korrekt, men vi mener til forskel for dem, der ikke har en religiøs baggrund, at islam har en meget stærk islamisk appel til de her unge, som kan være involveret, eller som kan måske finde det lidt tiltrækkende at være indblandet i sådan nogle problemstillinger. En meget stærk appel baseret på deres islamiske overbevisninger og deres islamiske baggrund, som har stor succes faktisk. Altså hvis jeg lige må nævne et eksempel, tilbage i 2011, der lancerede vi en kampagne mod kriminalitet på Nørrebro. Jeg kan huske, i 1. september 2011, der skrev Politiken en stor artikel om, hvilke succeser der har haft i forbindelse med at bekæmpe og reducere kriminalitet ind på Nørrebro. Der var sågar vidnesudsagn fra forskellige mennesker, altså SSB-medarbejdere, gadeplansmedarbejdere, politifolk og forældre fra området, der fortalte, hvor effektive vi har været i forbindelse med at reducere det problem ind på Nørrebro. Så jeg mener faktisk, hvis man reelt som politiker ønsker at komme det her problem til livs, så skulle man måske koncentrere sig om sit og lade os foretage vores arbejde. Er der i jeres gruppering, nu ved jeg ikke om det er Hizb ut-Tahrir, men du breder det jo også ud og taler om islamiske kredse og muslimske forældre. Er der et bandeproblem, som knytter sig til den etniske gruppe, som I tilhører? Jeg forstår ikke helt, hvad du mener med spørgsmålet, om der er et Nej, men det er fordi, jeg tænker på, når I føler en trang til det, alle føler jo trang til at gøre noget. Okay. Og så tænker jeg, er der en særlig, altså man hører om indvandrerbander, det er jo ikke nogen hemmelighed. Er der et særligt problem der, og hvis der er et særligt problem, hvad skyldes det så? Altså, der er mange, der har en interesse i at fremstille det her som værende et indvandrerfænomen, hvilket er langt fra at være tilfældet. Altså,
Hells Angels og Bandidos er jo langt for at være et indvandrerproblem. Men det er også et indvandrerproblem, ikke? Det er også tilfældet, altså det er i hvert fald tilfældet, at det foregår i nogle områder, hvor der er en stor koncentration af muslimer, som er meget bekymrede. Og mange af de folk, der er blevet ramt her de sidste skyderier, har jo været indvandrere eller muslimer eller folk med muslimsk baggrund. Derfor er det noget, der bekymrer mange muslimske familier. Vi får faktisk mange henvendelser fra bekymrede mødre, bekymrede fædre, omkring deres børn og omkring deres verden, hvor de måske risikerer at involveres i noget. Vi får mange henvendelser, der gør, at vi mener, at det er på tide, at vi gør noget ved det, ved at engagere andre, der bor i området. Nu henvender vi os til muslimerne, men også andre, der er interesserede i at gøre noget ved det. Nu kan jeg jo se, at der er nogen, der har valgt at demonstrere i dag, og det er altså en grusværdig initiativ fra folks side. Det er noget lignende, vi ønsker faktisk at involvere så meget som overhovedet muligt i en kampagne relateret til det her problemstilling. Nu hørte vi før borgmesteren Anne Allerslev, som siger, at I kun er ude på at være medlemmer til jeres organisation. I aftes var det tidligere folketingsmedlem Naser Khader på besøg her i studiet. Han var her for at kritisere TV2's dækning af bandekonflikten ved en debat, men han havde også en kommentar faktisk som involverede Hizb ut-Tahrir. Lad os lige høre, hvad Naser Khader sagde i aftes. For Lille er både kriminel og aktiv i Hizb ut-Tahrir. Den der cocktail, eller kombination, islamistisk gruppe, den der cocktail, det at være kriminel og ekstremist på en gang. En farlig cocktail, siger Naser Khader, af religion og bander. Det har selvfølgelig ikke noget at gøre med, at I forsøger at få dem ud af det, men er det rigtigt, at det er en farlig cocktail, hvis man har unge muslimer, som så knytter sig til bander? Er det en ekstra farlig cocktail? Det er en klassiker fra Naser Khaders side at tale mod vidne. At blande religion og kriminalitet kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det er altså at blande med vand og olie, eller at håbe på, at vand og ild kan eksistere samme sted samtidig. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg mener tværtimod, at der taler om en blanding mellem sekulære værdier og kriminalitet i det her tilfælde. Altså kendsgerningen er, at de indvandrere, der kom her til landet tilbage i 70'erne, der var sådan noget som bandeproblem fuldstændig uhørt og ukendt. Men fænomenet er opstået i forbindelse med anden generation, som er vokset op her i landet. Det vil så sige, at det er ikke noget, man har bragt med hjemmefra, men det er tværtimod noget, man har fået faktisk her. Og vi mener faktisk, at når man lever under nogle sekulære værdier, som distancerer religion fra livet, som mener, at religion ikke skal have nogen rolle i vores adfærd, så vil de naturlige religiøse rammer og retningslinjer og grænser blive overtrådt. Og så vil det føre til, at der opstår skrupelløse eller hensynsløse personligheder, som ikke har et problem med at berige sig gennem kriminalitet eller lignende. Så vi mener tværtimod, at religionens rolle kan kun være, eller vi er overbevist om, at religion har en meget vigtig rolle i forbindelse med at realisere kriminalitet. Faktisk så mener vi, at kriminalitet har en økonomisk, social, men også en kulturel aspekt. I den forstand, at der er nogle bestemte kulturelle værdier, der kan føre til opstående af sådan nogle typer personligheder. Og med det islamiske kulturelle tankegods, så mener vi faktisk, at vi kan faktisk bekæmpe nogle af de her idealer, eller nogle af de her tanker, som kan føre til opstående af kriminalitet. Siger du, at de unge mennesker med muslimsk baggrund, som er i banderne, ikke er religiøse, og at tingene ville gå meget bedre, hvis de blev lidt mere religiøse? Det er altså en kendsgerning, at deres tilknytning til deres islam er langt mindre end folk, der ikke er indblandet i noget som helst kriminalitet. Det er en kendsgerning, at de handler i modstrid med nogle klare og entydige islamiske retningslinjer. Lad mig bare nævne det eksempel, som forekommer kendt for en rimelig mange mennesker. Islams forbud mod alkohol. Altså islams forbud mod et hvert middel, berusende middel, alkohol eller stoffer i det hele taget, er jo almindeligt kendt. Men her taler vi om bander, der handler med rusmidler, der handler med stoffer. Så vi taler om folk, der handler fuldstændig i modstrid med de islamiske idealer og tankegods. Ja. Så jeres møde, prøv at forklare, hvad vil I gøre for at få fat i de her mennesker? Det lyder ikke umiddelbart som om, at de måske står i kø for at komme ind og blive belært om, hvad I mener. Jamen, vi vil først og fremmest adressere problemstillingen og fremhæve nogle af de faktorer, der har ført til det opstående. Vi mener, der er både politiske faktorer, vi mener, der er sociale og økonomiske faktorer. Men vi mener også, der er et ansvar, som bliver forsømt for forældre, for muslimer, der befinder sig i området. Vi ønsker at engagere muslimerne i en kampagne, der handler primært om at
stoppe fødekæden, eller at sørge for, at en kommende generation ikke længere vil have tendens til at være indblandet i sådan noget som bandekriminalitet. Og mødet er åbent for alle? Det er åbent for alle. Selv integrationsborgmesteren er velkommen, hvis hun vil mærke er indstillet på at debattere på anstændig vis og ikke føre populistiske valgkampagner. Og hvad med medierne? Medierne er også mere end velkommen. Du skal tak, Charlie Frigi. Selv tak. Og meget apropos i øvrigt skal vi til et nyt skyderi, der har fundet sted i København.